Hvis jeg havde en isbjørn, skulle den hedde Jesper. Et hørespil for voksne. Ja, velkommen til Bjørnebanden. Hvad kan jeg hjælpe med? Hej, jeg hedder Niels. Hej, Niels. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at købe en bjørn. Ja, det lyder dejligt. Så er du kommet til det rette sted. Ja. Hvad skal du bruge bjørnen til? Skal det være til avlsbrug eller privatbrug? Jeg havde tænkt, det skulle være en avlsbjørn. Ja, selvfølgelig. Som vi kalder det. En privatbjørn, ja. Ja. Hvad for en slags bjørn vil du have? Jamen, jeg har set mig rigtig lun på en isbjørn. En isbjørn? Men vi er desværre lige udgået af isbjørne. Nej, er det rigtigt? De er meget populære, og det er næsten umuligt at købe dem i sommerhalvåret. Der er det nemlig højsæson for isbjørne, skal jeg fortælle dig. Men vi har masser af andre bjørne. Koalabjørne, pandabjørn, brunbjørn, vaskebjørn, gråbjørn, grizzlybjørn, bubibjørn. Jeg vil nu bare helst have haft en isbjørn. Ja, det har vi desværre ikke. Men jeg kan give dig et rigtig godt tilbud. Byt til nyt. Hvis du tager din gamle bjørn med, så kan du få 20% rabat på køb af din nye bjørn. Og de brugte bjørne, dem sender vi til Afrika som nødhjælp. Det var da en god idé. Ja, ikke? Jeg har faktisk en koalabjørn med i inderlommen. For at det enestående heldigt. Så hvis jeg lige tager en lille kalorie, så kan vi jo bytte om til en ny. Men jeg vil bare allerhelst en isbjørn. Ja, dem har vi altså ikke, men jeg kan til gengæld tilbyde dig en albino-gråbjørn, som hedder Jesper. Sådan en har jeg på lager. Ja, Jesper. Og hvis du køber nu, så får du et gratis stjernekort med, du kan hænge op på din væg. Der er billeder af både store bjørn og lille bjørn. Ikke, det er vel en bjørneforretning. Hvis jeg skulle have en albino-gråbjørn, så skulle den helt klart hedde Jesper. Ja, så det er jo en aftale. Skal jeg pakke den ind? Ja, det må du gerne. Det er en gave til mig selv, kan man sige. Jeg har både cellofan og pladevat her. Hvis jeg lige kigger. Ja, og en lille ko. Ej, så er den lige. Ja. Hej, hej. Okay, hej. Koala det vild med eukalyptus-skorne med stil. Han ligner lidt en bamse, men er vild. Koala det vild.